Godmorgen til hele bundgården her, som man nu kan sige det så pænt. Jeg har ikke noget tøj på. Jeg sidder og skriver på... jeg skal finde ud af... Det er det her legetøj her. Jeg skal sidde og lave... Jeg skal lave en eller anden fortælling med det. Så jeg sidder og prøver at, prøver at finde på et eller andet sjovt. Jeg regner med at filme det i aften en gang. Og så bare lige skrive nogle replikker og sådan noget. Fordi jeg skal optage det, og så skal jeg lave noget voiceover bagefter over det. Så det er sådan lidt... Det er en anden måde at lave vidt på, men det bliver sikkert meget grinere, end det håber jeg da. Jeg håber i hvert fald, det giver mening. Men det har jeg skrevet lidt på, og nu tror jeg, vi går ud og få lidt luft. Klokken, den er, hvad er den overhovedet? Men det vil være 1. Så jeg tror lige, vi går ud og få noget luft i. Kom lige i tanke om, hvad du har haft de her briller her på de sidste mange dage. Nu er det bare som om, at det er mine normale briller. Det er det jo, hvis det er dem, jeg bruger hovedsageligt. Men jeg ser meget bedre ud af dem her end de andre, fordi de andre er så ridset. Så det er kun rart. Det er ikke særlig tit, jeg er stresset, eller føler mig stresset. Jeg prøver at undgå det så meget som muligt. Kun have sådan gang i meget, altså sådan højst 2 projekter af gangen, eller et eller andet. Og så prøver sådan at uddelegere min, altså hvis jeg har meget, og der er nogle andre med i projektet, så uddelegere det, jeg skal gøre, og sådan noget. Også sådan at jeg ikke har alt for meget, fordi at jeg gider ikke med at blive stresset, men jeg kan bare mærke lige nu, der er der bare, altså jeg har den her video her, jeg skal have lavet nu. Den kan jeg lave i weekenden. Det er ikke så slemt. Så har jeg det der tøj, jeg skal ud og finde til det der. Som så kommer op, som vi snart skal filme, som jeg også skal have min hjernekode ind på. Plus så har jeg noget andet, jeg også skal lave. For splæge også, som jeg skal lave her. Det skal til København op. Og det skal jeg sådan også kode lidt min hjerne ind på. Og så hvad fanden er det mere? Så har jeg en ting med, jeg ikke kan huske lige nu. Jeg ved, der er 4 sådan projekter, jeg sådan er involveret i lige nu. Eller flere endnu, men der er nogen, der ligger lidt på standby. Men jeg har 4, sådan, der sådan kommer op nu her. Og jeg føler ingen ende i nogen af dem lige nu. Ingen gang i den her, jeg skal lave her i weekenden. Eller lave i dag. Nu føler jeg heller ikke, at jeg kan få lavet færdig. Så nu går jeg bare lige op til kiosken. Køber noget provianter. Så går jeg tilbage igen. Og så tænker jeg 100% på den video, jeg skal have fået lavet her i dag. Så jeg bruger min energi på... Hvad? Fuck, man. Det er som en dårlig film eller noget andet. Det er jo bare et spørgsmål om tid, der kommer en ræv og nakker dem eller et eller andet herude. Der er det skovareal eller alt muligt. Men hvad fanden er det, der bare... Jeg ved, det er bare nogen, der har slået dem fri, fordi de gider dem. Okay, nu lytter I på mig. Hvis næste gang, jeg ser de kaniner der, ikke? Så er jeg ligeglad med, med om der er nogen, der ejer dem her rundt om. Fordi lige nu, der er de langt væk fra det over, hvor de plejer at være. Hvis der er nogen af jer, der ved noget om fucking Kenya, er det normalt at lade dem løbe rundt? Det er sgu ikke normalt at lade dem løbe rundt her i sådan et... I sådan, hvor der bor masser af folk og kører biler, der er dyre overalt, der kan nakke dem, og jeg ved ikke hvad. Altså... Fuck, det er ikke... det er kogt det der. Det er sådan... De der 2 kaniner, de er bare min skytsengle, tror jeg. De redder mig en eller anden dag. Arh. Så har vi fået handlet ind. Jeg ved ikke, om jeg har lidt sovs i skægget. Det er sgu svært at mærke, når man har skæg. Jeg har fået handlet ind til toaster. Jeg skal fandme hjem og lave toast nu. Jeg synes ikke, jeg har vlogget særlig meget i dag. Men jeg sidder og venter på, at det bliver mørkt igen udenfor. Jeg har fået skrevet en del af det, som jeg vil filme. Men jeg venter på, at det bliver mørkt udenfor, så lyset det er det samme, som det var i går. Så der ikke er så meget forskel på lyset, så det kun er det, som egentlig er lamperne, der er tændt. Så det venter jeg egentlig på, og så ser jeg noget YouTube, og nu skal jeg pisse. Yes! Hvad helvede? Og det var meget godt, jeg troede lige nu, at jeg ville eksplodere, sådan bare ved at afrimme. Det er, hvor man... Ja, alt... Der kom for meget... sne, frost indeni, så skal man afrimme, så det. Jeg tænkte lige, hvad fanden er det, der er ved at eksplodere? Det var godt.
Der bliver smert is derude, kan jeg høre. Hold da kæft. Mor har den grå mok på isen. Jeg har fået spist aftensmad. Og det er blevet mørkt. Jeg har fået skrevet lidt mere. Ikke det hele, men jeg tænker at komme på noget hen ad vejen. Så jeg vil hoppe ind, tænde lamperne, og så vil jeg få filmet resten af den video der. Så vi ses om lidt igen, når den er filmet. Jeg har fået filmet videoen færdig nu. Ja, det tror jeg i hvert fald. Jeg har i hvert fald filmet en masse, og så vil jeg prøve at klippe det sammen og se, om det fungerer. Jeg brugte den her monitor her nu. Der har jeg sat den op på min tripod, og så er den stående nede på jorden, så jeg kunne se på den. Nu har jeg lige taget den af, men det fungerede rigtig godt. Nu kan I... Wow. Kan I se jer selv? Jeg vil få redigeret det, jeg har lavet nu, så jeg kan prøve at se, om der er noget af det, der fungerer. Super! Så klokken, den er blevet 20 minutter over 1. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg er blevet færdig med at redigere den videoen, og jeg har lige lagt den op og fået den sendt. Og så skal den se, om den er godkendt. Det er nok ikke. Jeg er vundet i morgen, kan jeg nok se nogle ting, der skændes, men nu er i morgen. Jeg hopper i seng nu, inden det bliver for sent. Nu er det allerede 20 minutter over 1. Jeg ved ikke, at vloggen her, den har nok... Hvorfor snakker jeg så meget fysisk? Vloggen her er nok lige late lidt. Man kan nok godt mærke på vloggen, at jeg har haft travlt med alle mulige andre ting i dag. Men det håber jeg, I forstår. Vi ses i morgen, hvor at dem forhåbentlig bliver godkendt videoen. Det bliver nok først i overmorgen alligevel. Men lad os krydse fingre for det, at det ikke skal laves om. Så ja, tak fordi I så med. Vi ses i morgen til endnu en dag. Det er mandag i morgen. Det kan være, for at to pakker jeg venter. Og jeg tror kun, jeg venter en pakke. Det er ved at få en pakke i morgen. Det håber jeg. Vi ses i morgen. Hej hej.